skal se, hvem der kan drikke en sodavand først. Hvad sodavand har du? Sprite. Har du en Fanta? Ja, Fanta. Ja. Og vi råber færdig, når vi er færdige, og så ser vi, hvem der kan drikke først. Og så, ja. Bare gå i gang. Ja. 3, 2, 1, nu. Der mistede vi lige en deltager. Jeg er næsten færdig, mand. Jeg tager sådan 2 liter, før jeg er færdig. Fuck, det bruser i næsen. Jeg er færdig. Ja, du blev færdig først, fordi jeg var skumpet. Så mistede du noget af det. mand. Oh. Er der pand på? Nej. Kom så, vi er færdige. Jeg drikker den for dig. Vi mistede en delte her. Nej, kom her igen. Drik. Færdig. Ja, tak for i dag, mand. Hvem var vinderen? Så kom jeg og den her langsomme gris, mand. Vi ses, Bangtons. Vi ses. Husk at give likes. Op.